Hello. To sekunder. Hvem døde? Okay, så prøv at komme. Nej. Ja, så vi kan se, så er de mega varme. Hvad? Sådan der. Skal jeg køre nu? Nu må du gerne. Hey, Jeppe, det er unfair. Joho, jeg var lige ved at hjælpe Lasse. Okay. Lasse, han spurgte os. Ja, du spurgte mig om hjælp. Ja. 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 Nej. Nej. Jo, det gjorde. Spændende, at du laver. Hey, vil I være med til, at hvis man siger et bandeord, så skal man tage 1 krone i bødekassen? Og så, nej, og hvad er det nu? Jeppe, jeg er ikke klar endnu. Hvad? Okay, jeg er klar nu. Og satan, det er ikke noget bandeord, vel? Jeppe, jeg spurgte om noget. Ja. Ja, det er en chance, jo. Ja, så vidste jeg også bandeord. Det sagde han sagde der for, og så der nu. 1 krone, Jeppe. Jeg sagde 1 krone i bødekassen. Du kører lige mig. Du kører lige mig. Hvordan skal jeg køre efter mig? Indtil den er færdig. Ja, så vi kunne se det, så kan jeg få break. Er du god til at smadre den? Hey, du skylder en... Lasse, han skylder en krone i bødekassen. Ikke noget! Han sagde et bandeord. F. Nu sagde han det igen. Nej, hey, jeg siger bare... Det er korrekt. Nu skal det. Man får penge af det. Jeg gider ikke. Lasse, bare 1 til. Så er det sidste. 2 mere. Det er i orden. Jeg vil gerne have min egen bil igen. Og det koster penge på den. Fordi jeg kørte ned i noget vand. Og så gik den i stykker. Og den er turboet. Og den er turboet fuld. Det var da så dumt. Fordi, hvad? Hey! Benny, vi sagde bandeord! Nej, hvad?
Jeg skal holde din. Nej! Nå! Jeg skal holde din kæft. Jeg skal holde din kæft. Det er ikke et bandeord. Jeg skulle også lige hjælpe Lasse. Ej, det gjorde du ikke, far. Det gør jeg også. Jeg tænker hele dagen. Hele dagen lang. På en fjernstyret bil. Jeg skal en fjernstyret bil. Tag den der. Nej, tag den der. Det er... Nej, du skal... Det med her. Nej, fuck. Der er noget på den blå. Han knaller mig lidt. Den der Sådan har min fætter. Og han er opgraderet den. Online. Nej. Så har han måske været på flæderen. Og der var du. Jeg kan godt lide at den. Dræb ham nu, Sammy. Dræb ham. Sådan. Hvad laver jeg? Hvorfor opgraderer jeg ikke? Hvorfor opgraderer jeg ikke? Det har jeg ikke sagt. Ja. Nej, han er over basen. Så vil jeg gøre det. Ellers så vil jeg gøre det. Okay. Skal du overtage? Sådan jeg laver det der ræs virkelig hurtigt. Skal vi det? Lasse han overtager lige. Nej, det er jeg ikke, Sammy. Det har jeg. Jeg har selv haft det. Der. Hvad laver du sådan? Jeg skal det med. En glas, hvorfor kan du tage mig? Hold din mund. Hvem har ikke givet? Prøv lige at give Lasse en chance. Eller? Sammy, hold nu bare munden. Jeg sagde, hold din mund. Jeg sagde, hold din mund. Hvad
Hvornår har jeg bandet? Det er ikke et bandeord, jeg ved. Der ser lige et bandeord. Det ved jeg ikke. Du skal bande. Jeg gjorde. Du skal bande. Altså, hvad er det? Hvad? For sådan. Skal du gå rejsen? Hvad? Skal du gå rejsen? Og så jeg vil ikke sige noget. Jeg går til. Faktisk lige gerne have det. Gratis spis mig. Hvad? Vi ses, folkens.